kold som en sten. Hvor er det for godt et telt der? Du har ikke nogen. Det var bare ærligt. Jamen, vi skal have lavet et ultimate teamkort til Al-Basha her. Vi ved ikke, hvad der står på de her forskellige ting, men lige snart det hæver den her, så kommer jeg til at give ham en rating, som vi i hvert fald synes passer bedst til ham med skægget her, ikke? Temperament. Jeg synes faktisk, det er et fint temperament. For 70. Yes. Nu kender Hassan rigtig godt, men jeg vil heller ikke overdrive. Han kan godt finde ud af at styre sig, men vi ligger nok omkring en 85. Forfængelighed. Skægget skal sidde, som det skal ind. Håret skal klippes rigtigt, så det er sådan en god... Det er ikke sådan, du sminker dig selv. Jeg vil sige 85. Hassan, han gør meget af sig selv. Køber nyt tøj, klipper hår. Men Selton, han ser frisk ud, så vi ligger nok omkring en årgang 95. Ja, den er god. Skoreevner, 85. Laver mange damer i byen, laver masser af mål i FIFA, så... Det er en god kombi. Det er også Hassan player, ikke? Ja, det der. Han er player både på banen og ude for banen, så... Dance moves! Du havde E-Superligans klart første julesen i sidste sæson. Du lavede den der dance moves, så den får altså en god 99, så det er det højeste, du kan. Det kan godt være, at I ikke har set så meget i E-Superligas studio, men på dance floor, der er vi helt over på et andet niveau, så vi er nok omkring en 85 eller 84. Gaming skills. Altså, du har vundet VM, ikke? Du er 98, er du, ikke? Ja. Der er på 98. Der er på ikke 99 endnu. Han er også dygtig til mange andre spil, så som Call of Duty, Fortnite, så han ved godt, hvad gaming handler om, og vi ligger omkring 99. Det kan han godt finde ud af. Så den sidste. Humor. Der må være ærlig, ikke? Du har ikke nogen humor. Du er kold som en sten. Det værste, det er et, ikke? Ja, sådan cirka. Ja, du får godt et telt der. Du har ikke nogen. Det var bare ærligt, det er ikke personligt.